I må gå med kasket i, på vores arbejdsplads. Det er der ingen, der har... Hør, hvad jeg siger! Nej! Nu! Stop! Ja, I vil gerne have en baus. Der er nogen, der har en tro, så de har tørklæde på. Og det er legalt, men kasket er ikke tilladt. Skal vi få den kasket okay, af? Kom over, kom over. Nej! Hør, hvad jeg siger. Tag den af. Ja. Nu. Vi din praktikant står hernede og er klar. Du kan godt tage den der hat af nu. Der var det start, der var det start. Prøv at høre her. Du må ikke have hat på. Ja, det siger. Jeg har 5 mennesker, der står til dig her og venter. Hvad får vi nu så bare? Ja. Og nu gik han så. Ja. Hvad betyder det, tror du? Jamen, det betyder jo lige nu, at han i hvert fald ikke vil tage kasketten af. Og så må vi jo tage den derfra. Ja. Så er der flere problemer. Denne gang med to af kvinderne, Nara og Kinda. Han har ondt i... Ja, men... ja. Det er fordi, du har siddet der, og det hjælper, når du kommer ud her. Nej, ja. Du må ikke have t-shirt på, eller hvad? T-shirt, this. Ja. Nå, men I skal have lange ærmer ja, på. Jo. Ja, det er... Nå, det må vi lige kigge på. Der er ofte problemer med kvinderne. Ifølge jobkonsulent Anna Jacobsen er det en stor udfordring at få dem i arbejde.